Hej, velkommen til. Jeg skal til at skulle til min fasters fødselsdag. Det er blevet den 4. december, så jeg tænker, at vi lige kan lave et 4. afsnit af min julekalender. Det afsnit, der kom op i går, jeg ved godt, at det måske ikke var så præcist, men det er fordi, jeg ikke helt havde tid, så ja, men nu vil jeg egentlig bare blogge lidt af dagen. Det er måske lidt sent at starte, men lad os egentlig bare komme i gang. Så yes. Okay, så nu har jeg fået noget tøj på her. Vi skal gå snart, så jeg går. Mig, min lillebror og min anden lillebror selvfølgelig, så yes, så også papmor og min lillebror, så så se. Okay, så nu har jeg fået pakket mine ting, og nu skal jeg egentlig bare ned til fødselsdag, så det bliver fedt nok. Så, men nu skal vi ned til sko på, så yes. Okay, så vi er lige ankommet. Jeg går lige herind i køkkenet. Det ser rigtig pænt ud her med borddækningen, så jeg tror ikke, jeg når at optage så meget. Men ja, så ses vi. Okay, nu er fødselsdagen slut, så vi sidder her i bilen. Vi skal tage hjem, så yes. Jeg skal også blive kørt hjem hos min mor, sådan, ja, hjem hos min far lige nu. Ja, jeg sidder i en bil, men yes, ses. Okay, nu er jeg kommet hjem. Jeg vil afslutte bloggen nu, så tak for, at I så med. Ses, moin moin. Boys og